Bacon delivery. I just think bacon is just falling, but she's gone. Hvor lang tid har du brugt på det? Jeg har brugt ret lang tid på det, næsten 3 måneder. Ja. Næsten. Ja. Så er vi gangen, så hvis nu der kommer sne her, så må du nok indstille arbejdet på tid. Hvis du får for meget sne, ja, så kan du godt arbejde lidt af vinteren også. Jo, men det var Yellowstone Statspark. Jeg var ved at lave en mini-udgave af det. Jeg var bare sådan, at jeg troede. Ja. Så turister til her. Ja. Og jeg har også brug for at bygge en café derude. Ved du hvad, jeg kommer forbi en dag, hvor der er godt vejr, så vil jeg optage en video med den her. Må jeg godt det? Ja, det må du gerne. Så kommer jeg lige og henter dig, så du kan vise mig, hvordan det ser ud. Og så vil jeg lægge den på min Facebook. Ja, det er jo bare fordi, så kommer jeg... Jeg synes lige, der skal være ordentligt vejr, lidt pænere med, så kommer jeg også. Det er jo fordi, så kommer man alle...